What's going on, guys? Jeg sagde, at jeg spiller online, og jeg lyver ikke. Så lad os play. Skal vi finde controller og gøre det helt klar for jer. Så ja. Jeg har spillet det her på måske 2 måneder, fordi jeg havde en Xbox engang. Jeg kunne ikke lide den. Jeg kan ikke lide den, når der er Xbox Live. Du skal absolut betale for den. Så ja. Jeg gider ikke det, så jeg sagde bare til min far, kan du ikke bare sælge den her, og så købe en PlayStation 3? Så sagde jeg, så okay. Og så vi aftalte noget, og så købte vi den her. Og jeg er meget glad for den. Virkelig meget glad for en PlayStation 3. Det er meget bedre. Gratis online. Det er fantastisk godt. Og sidste gang, den var kun i 4 minutter, den der GTA 1. Jeg ved det godt. Lad mig sige det hurtigere. Min telefon, ikke? Det er ikke på den måde så professionelt, når man filmer, ikke? Derfor, jeg ved ikke, hvordan man styrer den, så den ikke bare automatisk slukker. Altså, stopper, mener jeg ikke, slukker. Så, ja. Jeg er så dårlig til at køre, når jeg skrider. Ja. Så det, jeg skal sige, er den der Instagram. Irriterer Instagram, ikke? Jeg skrev forkert, jeg ved det. Jeg skrev at. Jeg ved det, det er fordi, at jeg trykker på ordbådet. Og så når jeg trykker på ordbådet, så er det bare lige meget, altså hvad du så trykker. Men jeg tror, det er det rigtige. Jeg skulle skrive det selv, så... Ja. Jeg mente ikke, at jeg skrev forkert. Ja. Men så var 1 minut, der er gået næsten 2.